vi var inviteret af professor Plum. Vi tog og et lille udsøgt åndepublikum. Plum han havde åbnet hele sceneriet. Men var det så, der kom og plumpede i? Det var mig og Melonia og Lazarus. Det var os to og så det lille åndepus. Hver en åndeåbenbaring har nu fået sin forklaring. Det var bare mig, der var der mentor. Mange år har vi nu svunget vort pendul. Ånder spillede sitter, både Strauss og Glade Jul. Ånderne var ægte, alle troede spøjen. Der var kun tre, der vidste, det var løgn. Det var mig og Melonia og Lazarus. Ånden kom, når vi kildede Calorius. Det var ikke spiritistisk, det var ikke mystifistisk. Det var bare mig, der var der mentor. Radioen bad os om en transmission. Dallerup og Bjarnhof kom med hver sin mikrofon. Alle fik at vide, vi skulle skære os ned. Der var kun tre, der ikke fik besked. Det var mig og Melonia og Lazarus. Det var synd for os tre og hele dassedus. Vi var frække til det sidste. Hvem kunne vide, alle vidste. Og det bare var mig, der var der mentor. Dallerup han spurgte, alting blev besvaret. Ånderne de bange, han fik hele repertoiret. Men til sidst så spurgte Axel Dallerup, hvem var det så, der sad og lavede fum? Det var mig og Melonia og Lazarus. Plum han spillede os alle tre et mægtigt pus. Plum han kiggede under bordet, og så så han, hvordan vi gjorde. Det var mig, der var der mentor. Men vi troede altså, de var hoppet på en. Mutter sad og åndet som en vild med store tårn. Men da Plum beviste, at vi sad og snød. Hvem var det så, der kom i åndenød? Det var mig og Melonia og Lazarus. Hvor pander var 40 grader Celsius. Men hvor har de været åndssvagt, de var 10 år om at opdage. Er det bare mig, der var der med en tog?